Fanøs kommende borgmester hedder måske alligevel ikke Katrine Kaas Krog. De konservative og SF betragter konstitueringsaftalen som opsagt. Til besøg med nyhederne. God aften. Det var lidt af en præstation, da Fanø lokalliste gik frem fra 1 til 2 mandater i byrådet og sikrede spidskandidat Katrine Kaas Krog borgmesterposten. Her til aften, der vakler taburetten noget under hende. Det er blandt andet de konservative, der skubber til den. Årsagen er, at Katrine Kaas Krog i morges blev citeret i Esbjerg Ugeavis for at sige, at hun fortrød konstitueringsforløbet på valgnatten. Det endte med, at der var et flertal på 6 mandater mod 5, der pegede på hende som borgmester. Kaas Krog fortalte, at hun var nået frem til, at den aftale var for smal. Derfor vil hun nu invitere Socialdemokratiet, Miljølisten og Venstre med i forhandlinger om en bredere aftale. Men den udmelding den kom noget bag på de konservative og SF, der er med i den nuværende aftale. Så meget, at de betragter aftalen som opsagt. Med andre ord, 2 ud af de 4 partier, der er med i aftalen, siger, at der lige nu ikke findes noget gyldigt dokument, der gør Katrine Kaas Krog til borgmester. Og så kan jeg sige god aften til dig, Christian Lorentzen, medlem af byrådet på Fanø for de konservative. I har jo skrevet under på en aftale med Katrine Kaas Krog. Hvorfor render I fra den? Jamen det gør vi faktisk heller ikke. Det er sådan set forhandlingslederen selv, der har bragt det her i spil. Jeg er nødt til at korrigere dig, når du siger, at vi skubber til nogle taburetter. Det har vi faktisk ikke gjort. Jeg er blevet reddet ud af et politisk møde på Rådhuset i dag, hvor vi sidder og forsøger at drive butikken ansvarligt videre og skal erfare gennem medierne, at den aftalekreds og den aftale, der er indgået, muligvis er bragt i spil. Så, og det er jo der, hvor vi står, og jeg kan ikke give dig svaret på, hvad det så betyder, men jeg er selvfølgelig rystet over ikke at være inddraget i sådan en proces. Jeg skal lige sige, at vi naturligvis har forsøgt at få fat på Katrine Kaas Krog i dag. Vi har ikke lykkedes os, men kan du så ikke fortælle os, hvad er det, at hun har gjort i den her sag, der er så slemt, at I betragter aftalen som ikke gældende? Jamen, jeg kan heller ikke sige til dig, at vi ikke betragter aftalen som ikke gældende. Men jeg kan sige til dig, at vi har en aftale, som er indgået imellem 6 mandater. Og det er det, vi tager udgangspunkt i. Der, hvor jeg kommer fra, der er en aftale. Det er sådan, jeg er opdraget. Og det kan vi muligvis se forskelligt på. I princippet har hun jo ikke gjort noget specielt slemt, men det ville bare have været rigtig fint at have inddraget de parter, hun har siddet med omkring bordet. Vi har sådan set hele vejen været opmærksomme på, at der var et erfaringsunderskud i den konstitueringskreds, der sad, og har aktivt opfordret til, at den blev udvidet med nogle erfarne kræfter, og har konstruktivt forsøgt at bidrage til det. Men at man går udenom konstitueringspartner og går i medierne, altså det er ikke værdigt, og det må være stærkt bekymrende, at det er den måde, vi forhandler på. Men Christian Lorentzen, så skal jeg bare lige forstå, hvad det så er, du siger. Du siger, at I har en aftale, der er gældende, men den er med jer, der var med den aften der. Nu bliver der inviteret flere med. Og det er I vrede over, men det gør ikke noget, eller hvad? Så der ligger stadigvæk en gældende aftale i jeres optik for Katrine Kaas Krog som borgmester? Jamen, det må du spørge Katrine Kaas Krog om. Det er hende, der har været i medierne. Jeg er som sagt blevet bekendt med, at der er et andet forhandlingsløb, eller parallelt forhandlingsløb kørende. Og det er jeg blevet bekendt med gennem medierne, og jeg synes i virkeligheden, at det er sådan et udtryk for en omgang politisk totalteater, og det synes jeg er bekymrende, og det kan borgerne på Fanø i virkeligheden ikke være tjent med. Det forløb, der kunne være startet op, det havde vi sådan set gerne medvirket til. Det gør vi, for så vi stadigvæk. Vi arbejder fortsat konstruktivt for at finde en god og ansvarlig løsning for Fanø, også efter 1. januar. Men det er jo sådan, at når man forhandler, og man forhandler som en konstitueringskreds, en forligskreds, jamen, så tager man sine partnere med på råd. Så lød det fra Christian Lorentzen. Tak fordi, at du er med her. Og så kan jeg sige god aften til dig, Poul Erik Thomsen, vores politiske analytiker. Hvad er det, der sker her? Ja, lige efter det her interview, du har haft, der kan det være vanskeligt at sige, hvad der grund sker. Til synligheden er der tale om, at KKK har begået en begynderfejl. Hun er selv gået ud og har ikke haft sin konstitueringspartner med sig, men det er jo ikke verdens største fejl. Nej, og det lyder jo også på Christian Lorentzen her fra Konservative, som om man siger, at den aftale, der ligger, den er vi sådan set glade for. Vi har også sagt, at vi synes, det er en god idé at få et bredere konstituering, få flere partier med ind. Men alligevel, så er det hele på en eller anden måde op i spil, eller hvad?
Ja, det er det jo, fordi at den første udmelding fra de konservative, det er jo, at nu gælder aftalen ikke. Og hvis den ikke gælder, så er alt i spil, så kan det også blive en Erik Nørby, der ender med at blive borgmester. Men den konservative kan jo også gå efter posten. Tror du, det her det er så graverende en fejl, at det rent faktisk kan koste Christine K. Skrog posten som borgmester? Det vil i hvert fald ikke klæde Fanø politisk, hvis man gør en sag ud af det her. Der er jo en politisk konstituering, det er den, man har lavet på Fanø først, der gjorde, at Christine K. Skrog bliver borgmester. Så flere steder i kommunerne, eksempelvis Sønderborg, der laver man så efterfølgende det, der hedder en teknisk konstituering, hvor man altså udvider dem, der ligesom fordeler i posterne og i samarbejde. Og jeg synes, at det er sådan set bare det, Fanø skal se at komme i gang med. Lød det fra Poul Erik Thomsen. Tak fordi du er med her.